Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Santalmissionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude. Og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Santalmissionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag murene her, at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, at vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig fem store kortbølgesendere og en mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne, men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Rio Doko prøver at gøre en stor indsats ved at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden, som de kommer, og den første er allerede ankommet. Stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisendere i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien, og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke at være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? It's going very bad. Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender, en sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor, Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt.
Vi har cirka 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderne er i gang, at de er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af fire sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Karuhatan, 15 km herfra. Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 km herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til store dele af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen, så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Santal Missionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken. Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Santal Missionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude. Og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Santal Missionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag murene her, at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, at vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig fem store kortbølgesendere og en mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne, men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Rio Doko prøver at gøre en stor indsats ved at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden, som de kommer, og den første er allerede ankommet.
stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisendere i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien, og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke at være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender, en sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor, Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt. Vi har ca. 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderen er i gang, at det er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af 4 sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Karuhatan, 15 km herfra. Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 km herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til store dele af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen, så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Santal Missionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken. Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Santal Missionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude, og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Santal Missionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag murene her,
at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, at vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig fem store kortbølgesendere og en mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne, men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Rio Doko prøver at gøre en stor indsats med at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden som de kommer, og den første er allerede ankommet. Stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisendere i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien, og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke at være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender, en sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor, Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt. Vi har ca. 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderen er i gang, at de er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af 4 sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Caruhatan, 15 km herfra.
Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 km herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til store dele af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen, så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Santalmissionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken. Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Santalmissionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude. Og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Santalmissionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag murene her, at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, at vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig fem store kortbølgesendere og en mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne, men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Rio Doko prøver at gøre en stor indsats ved at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden, som de kommer, og den første er allerede ankommet. Stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisendere i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien. Og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke
og være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender, en sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor, Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt. Vi har ca. 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderne er i gang, at de er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af 4 sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Karuhatan, 15 km herfra. Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 km herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til stor del af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen, så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Santal Missionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken. Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Santal Missionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude. Og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Santal Missionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag murene her, at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, at vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig 5 store kortbølgesendere og 1 mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne.
men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Rio Doko prøver at gøre en stor indsats ved at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden som de kommer, og den første er allerede ankommet. Stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisendere i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien, og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke at være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender, en sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor, Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt. Vi har ca. 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderne er i gang, at de er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af 4 sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Karuhatan, 15 km herfra. Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 kilometer herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til store dele af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen,
så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Sandtalmissionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken. Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Sandtalmissionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude. Og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Sandtalmissionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag murene her, at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig fem store kortbølgesendere og en mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne, men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Ryodoko prøver at gøre en stor indsats ved at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden, som de kommer, og den første er allerede ankommet. Stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisendere i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien. Og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke at være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? It's going great.
Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender. En sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt. Vi har ca. 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderen er i gang, at de er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af 4 sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Karuhatan, 15 km herfra. Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 km herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til store dele af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen, så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Santal Missionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken. Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Santal Missionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude. Og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Santal Missionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag murene her, at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, at vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig 5 store kortbølgesendere og 1 mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne, men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger
til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Rio Doko prøver at gøre en stor indsats ved at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden som de kommer, og den første er allerede ankommet. Stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisendere i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien, og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke at være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender, en sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor, Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt. Vi har ca. 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderen er i gang, at det er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af 4 sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Karuhatan, 15 km herfra. Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 kilometer herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til store dele af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen, så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Santal Missionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken.
Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Santal Missionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude, og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Santal Missionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag murene her, at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig fem store kortbølgesendere og en mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne, men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Rio Doko prøver at gøre en stor indsats ved at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden, som de kommer, og den første er allerede ankommet. Stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisenderen i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien, og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke at være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? It's going great. Yeah. Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender, en sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor, Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt.
Vi har cirka 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderen er i gang, at de er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af fire sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Karuhatan, 15 km herfra. Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 km herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til store dele af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen, så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Santal Missionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken. Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Santal Missionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude, og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Santal Missionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag murene her, at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, at vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig fem store kortbølgesendere og en mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne, men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Rio Doko prøver at gøre en stor indsats med at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden, som de kommer, og den første er allerede ankommet.
er stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisenderen i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien, og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke at være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender, en sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor, Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt. Vi har ca. 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderne er i gang, at de er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af 4 sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Karuhatan, 15 km herfra. Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 km herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til store dele af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen, så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Santal Missionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken. Velkommen til Filippinerne. Vi står her ved den store sendestation i Bukavu, 15 km fra studierne ved hovedbygningen til FEBC. Santal Missionen og DMS, det danske missionsselskab, er med i radioarbejdet herude. Og en del af radioprogrammerne sendes netop til områder, hvor DMS og Santal Missionen har været aktive i mange, mange år. I bygningen bag mig befinder de store kortbølgesendere sig, som blandt andet sender programmerne til Indien, både hver morgen og hver aften. Programmerne når hertil på et såkaldt mikrobølgeanlæg fra studierne, men det er inde bag
murene her, at de store sendere befinder sig, som forbinder Filippinerne og Indien. Så jeg vil foreslå, at vi går indenfor og kigger nærmere. Alex, how is it with the transmitter now? It's okay now. It's okay now. Vi er gået indenfor i sendebygningen i Bukavu, og i denne bygning befinder der sig fem store kortbølgesendere og en mellembølgesender. Og det er et sted, hvor gammel og nyt mødes. Senderen, vi står foran her, er den ældste sender. Den er helt tilbage fra 30'erne, men er samtidig en meget vigtig brik i Filippinernes historie. Det er den såkaldte frihedssender, som fra USA sendte frie nyheder til Filippinerne, mens Filippinerne var besat af japanerne, og også meddelelser til guerillagrupperne, som kæmpede mod japanerne. Men senderen har været i brug nu i mange år til at sende kristne programmer i forskellige retninger i Sydøstasien, og bruges altså den dag i dag. Men som alle kan se, det er en gammel sender, og den trænger til at blive afløst af noget nyt. Og Alex Rio Doko prøver at gøre en stor indsats med at holde senderen i gang sammen med de andre teknikere her på stationen. Vores opgave som missionærer er så at inspirere dem til at lade de nye sendere tage over efterhånden som de kommer, og den første er allerede ankommet. Stedet, hvor gammel og nyt mødes. Den sender, vi har bag os, det er det sidste nye inden for radiofonisendere i kortbølge. Senderen her er 52 år yngre end den, vi lige har set. Og det er også Alex, der sammen med de andre teknikere skal tage sig af vedligehold og drift af den sender her. Senderen her bruges også til at dække store dele af Asien, og senderen her er dobbelt så kraftig som den gamle, vi just har set. Og stadigvæk, vores opgave som missionærer er ikke at være faste medarbejdere her, men nærmere at være inspiratorer og undervise og give teknisk viden til, at Alex og hans kolleger kan tage sig af denne sender her og de andre sendere, så evangeliet stadigvæk kan lyde til store dele af Asien, som for eksempel Indien, hvor vi sender til i mere end 4 timer hver eneste dag. How is it, Alex? It's going great. Yeah. Vi er nu bevæget os ind i senderen. Vi står inde i det nye kortbølgesender, en sender til ca. 4 millioner kroner. Og det er derfor, Alex og hans kolleger er så omhyggelige med at tjekke, med at måle, at alt er korrekt, inden de bruger senderen. Og hvis senderen bliver vedligeholdt godt, ja, så kan den måske holde i 20-30 år, og måske endda endnu mere. Senderen her er meget vigtig som den første af de nye sendere i arbejdet med at udbrede evangeliet til hele Asien. Men hvad man ikke kan se på billederne er, at vi befinder os på en arbejdsplads, hvor det er varmt. Vi har ca. 40 graders varme herinde i senderen i øjeblikket, og det er meget normalt, når senderne er i gang, at de er så varmt. Så det er en arbejdsplads, hvor man skal kunne tage lidt varme. Men Alex og hans kolleger er trænet op og vil få endnu mere træning i, hvordan de kan vedligeholde denne nye sender, som er den første af 4 sendere, som vil betjene Asien i fremtiden. Vi er der gået udenfor, og vi ser her mikrobølgetårnet med parabolantennen, som modtager programmerne fra studierne i Karuhatan, 15 km herfra.
Signalerne modtages af parabolantennen, og via et kabel sendes det ind til selve senderne og til kontrolrummet. Men bygningerne, vi ser i baggrunden, vil blive revet ned om 4-5 år, i det man er i gang med at projektere en ny sendebygning, beliggende cirka 1 km herfra. Når det bliver realiteter om 4-5 år, vil den nye sender, vi lige har set, den vil blive flyttet til den nye sendebygning. Og det er alt sammen nødvendigt for, at evangeliet kan nå ud til store dele af Asien stadigvæk med en kvalitet og en styrke i modtagelsen, så det kan blive hørt. Og det er blandt andet til nogle af de meget vigtige arbejdsområder for Santal Missionen og DMS. Og hermed vil Jens Christian Seberg sige tak, fordi I ville kigge med og se lidt af det, der foregår herude på missionsmarken.